For lektie. Det kan jeg ikke huske. Var det ikke et eller andet dansk? Nej. Det var da engelsk. Det var da Nej. dansk. Ja, det var ikke engelsk. Det var Var det det dansk. det var matematik? Ja, havde vi matematik i dag? Ja. Er det ikke Grim Andrea deroppe? Jo, ja, det fandme. Nå, men jeg skal lige på toilet. Det gør du bare. Ses. Ja, hvad laver du? Hvor går du hen? Hey, hun skal bare over til de venner, som hun ikke har. Ja. Ja. Og det er sådan en meget god idé. Kom. Kom først. Andrea, hvad laver du, mand? Hvad laver du egentlig? Hvad? Okay, jeg er klar. Nej, hvad sagde du? Nej, altså... Altså, når jeg skal sige rigtigt, så vælger jeg over til hilsen og så gå. Hvad? Bare start det. Drengeskrid. Okay. I love you. I'll be pleased. Skal vi det? Jeg tror, jeg vil med det røde tror jeg. Er det kigge? Ja, det var det. Det var bare på de dag. Jeg er altid reddet dig. I love you. No. No, I can hear you. I'm the king. Og der skal jeg flytte fra dem og gå over i sløjt. No, du tror på, at jeg åbner døren. No, don't touch me. Det vidste du godt. Det vil jeg ikke gøre det der. Hvad? Det tror jeg bare. Okay. Ej, jeg troede, du skulle til at kysse hende. What? You don't know. Nej. Det ved jeg skam ikke. Ikke smil. Hvad med, du filmer med Lulit? Smil alle sammen. Heller venner.